Vi vil bede. Vor forstand i mørkets bånd kan jo ikke sandhed kende. Uden din den gode ånd vil sit lys i os optænde. Godt at tænke, tale, gøre, dertil må din ånd os føre. Ja, Herre, tak, at du ser vor hjælpeløshed, både når det drejer sig om at tale dit ord og at lytte til det. Men tak, at du har givet os den store hjælper, du gode hellige ånd. Og vi beder om, at du vil komme, og du vil bære ordet ind i vore hjerter til liv. Gud, må vi få lov til igennem den hellige skrift at se, hvem du er, både i dom og i nåde. Og må det, vi ser, blive til frelsens modtagelse igen og igen, og måske for første gang. Her må det ske i Jesu navn. Amen. Hvis vi spørger mennesker, hvilket billede de har af Gud, hvilket indtryk de har af Gud, og de skulle sige et ord om det, så tror jeg, at det blev ordet kærlighed. Gud er kærlighed. Og det er jo et sandt udsagn. Mange af dem, der ville sige det, ville slet ikke vide, hvad det indebar, at Gud var kærlighed. Men de ville nævne ordet kærlighed, for det er det ord, de igen og igen har mødt i forkyndelsen i forbindelse med Gud. Og nu siger 1. Johannes brev jo helt klart, Gud ikke bare har kærlighed, men han er kærlighed. Samtidig så må vi også sige, at denne bog viser os, at den Gud, der er kærlighed, han er lige så fuldt hellighed. Og det er det, jeg vil tale om i aften. For det siges der for lidt om i forkyndelsen i dag. For Guds hellighed er nøje forbundet med Guds vrede. Og her vil vi begynde i Hebræerbrevet kapitel 4. Hebræerbrevet er skrevet til mennesker, som er på et lig bort fra Herren. Og så skal Hebræerbrevets forfatter ved Guds ånd give dem et eksempel, som de skal tænke på og tage dybt til hjerte. Det er det, vi møder i kapitel 3 og i kapitel 4. I kapitel 4, vers 11, står der, lad os da gøre os umag for at komme ind til denne hvile, for at ikke nogen skal falde efter samme eksempel på vantro. Det er sagt til troende, dette. Du skal gøre dig umage, så du ikke skal falde efter samme eksempel på vantro. Og det hentyder til det, der står i det forudgående kapitel 3. For her har Guds ånd taget et eksempel frem.
Og det eksempel er Israels forhold til Herren, efter at de under blodet var draget ud af Egypten. Der står der nemlig om dem i vers 10, kapitel 3, vers 10. Derfor blev jeg harm på denne slægt og sagde, altid farer de vild i sit hjerte. De kender ikke mine vejer. Så sværgede jeg i min vrede, nej, aldrig skal de komme ind til min hvile. Her møder vi noget meget tankevækkende. Et folk, som strøg blodet på dørstolperne og blev ført ud, de nåede aldrig frem til hvilen. Hvorfor ikke? Fordi Herren blev harm på dem og sværgede i sin vrede, at de aldrig skulle komme ind til hans hvile. Dette er et rystende, advarende eksempel ind over Guds folk. For det, som er sket her, kan du være overbevist om, og så er sket igen og igen ned gennem hele historien. Man er faldet og blevet netop dette eksempel, som de andre, på, at man ikke kendte Guds veje, og så blev Gud harm, og så svor han i sin vrede, at de ikke skulle komme ind til hvilen. Så vil vi stille det spørgsmål, hvad var det alvorlige for Israels folk? Hvad var det, der førte dem på lige væk fra Herren og hans vej? Det var et eneste, deres forhold til Herrens ord. Det møder vi i kapitel 4, vers 2, for der står der, for det glade budskab er blevet forkyndt for os, ligesom for dem. Men ordet, som de hørte, blev til ingen nytte for dem, fordi det ikke ved troen var smeltet sammen med dem, som hørte det. De hørte ordet, men det blev ikke til nogen nytte. Og her er der noget, vi skal give meget agt på. Nemlig, at det ord, du hører, bliver til nytte for dig. For ellers er det forgæves. Så kan du høre og høre uden at høre. Det skyldes, står der her, at ordet ikke smeltede sammen ved troen. Og det er et meget stærkt og klart udtryk, for det står netop sådan på grundsproget, at ordet skal smelte sammen med hjertet, og det sker ved troen. Gør ordet ikke det i dit liv, så vender det tomt tilbage. Sådan er det. Du må ikke bruge det ord fra Esajas 55, at Guds ord aldrig vender tomt tilbage, som en trøst til dig, hvis du bare sidder og hører og hører, og så siger du, så gør det vel sin gerning. Det fortæller Jesu lignelse om sædemanden, der sår, jo ganske klart, at det sker ikke altid. Ordet skal modtages. Det skete ikke. Og
når ordet ikke modtages, så går det ud over forholdet til Jesus. Og her er en skrækkelig vranglærdom i vores tid. Og det er den, at bare jeg vil høre Jesus til og vil til himlen, så er den sag klaret, og så kommer jeg der. Det er ikke sandt. Du bliver ikke frelst gennem din rigtige beslutning. En beslutning fra dig, den er nødvendig, det vil jeg gerne sige. Du må træffe en afgørelse, men den er ikke nådemidlet. Det vil sige, den er ikke det middel, hvor igennem Gud giver nåden. Skal Gud give dig nåden, så har han ordet som midlet, hvor igennem nåden kommer ind i dit hjerte, sådan at ordet smelter sammen, og så kan Gud sende nåden ned sammen med ordet i dit hjerte, og nåden bliver en del af dit hjerte. Det er afgørende. For hvis du lægger mærke til, hvad det igen og igen understreges i Hebræerbrevet, kapitel 3, vers 1. Agt på Jesus. Disse tre markante ord finder du igen og igen. Agt på Jesus. I er kommet bort fra Jesus. Og I er det, fordi I er kommet bort fra, at ordet gør sin gerning. I har mistet troen på ordets iboende virkekraft i jeres liv, og så kommer andre ting ind. Og her tror jeg, vi står over for noget af det, der er en trussel ind over de gamle vækkelsesbevægelser. Ikke bare i Norden, men ud over jord. Det er, at man får en kristendom, som på en mærkelig måde nok har en tilknytning hist og her til Guds ord, men som ikke er gennemsyret af ordets virkelighed. Men man har gjort sig mange tanker og bygget mange systemer op og har en stor velvilje og ønske om, at mennesker skal modtage Jesus. Men det kan ikke ske uden den vej, Gud har vist os. Og den vej hedder en ting. Forkyndelsens dårskab. For Gud har besluttet at frelse dem, som tror, ved forkyndelsens dårskab, står der i 1. Korintherbrev, kapitel 1, vers 21. Gud har ikke bare besluttet, at mennesker skal frelses, men han har også besluttet, hvordan det skal ske. Og der er det afgørende, at vi bøjer os for Herrens beslutning i den sag, og ikke sætter os ned og gør en masse beregninger og tanker om det her. Det er Willow Creeks store ulykke, for hele bevægelsen starter med, at man spørger vantro mennesker om, hvad de mener, hvad de synes, og så sætter man sig ned og spørger, hvordan kan vi komme deres ønsker i møde for at gøre tærsklen så lav som overhovedet muligt. Og en af de ting, som det man fik som svar under denne Gallup-undersøgelse, det hedder det på dansk, altså denne undersøgelse, hvor man spørger mange, det var, forkyndelsen er kedelig. Den er kedelig. Og derfor blev målet, at det aldrig må være kedeligt, når Guds folk samles. Og verdens mennesker, der er jo fremmed for Guds ånd og Guds ord, de vil altid synes, at en sand Bibels prædiken er kedelig. Det er den så længe, til Guds ånd har ramt et menneske, så er det liv og død, det drejer sig om. Men indtil det er sket, oplever de forkyndelsen kedelig. Og så gør man det, at man siger, vi må prøve med andre midler, og så tager man underholdningsmidlerne ind, og så skaber man et fællesskab, men det er jo ikke ordets fællesskab. Det fællesskab, hvor ordets
Primat, altså ordet, det står overalt. Det er forkert at sige, at der ikke er prædiken i Villevkrig. Det er der. Men der er også så meget andet. Så ordets forkyndelse kvæles i det andet, og det er vigtigt, vi gør os det klart. Når vi skal prædike Guds ord og modtage Guds ord, så er det vigtigt, hvad vi sætter forventningen til. Ikke store blændende kor, ikke fremragende drama, ikke lyseffekter, ikke en musik, som denne verden synes, den er de helt fortrolige med. Men det er ordet, og det, der er det afgørende. Mister vi det, så er vi på den samme gli, som Israels folk var, efter at de var kommet ud af Egypten. Nemlig den gli, hvor det i sidste instans bliver, hvad vi synes, tænker og mener, og ikke hvad skriften siger. Og det er dødens vej og undergangens vej for Herrens folk. De kender ikke mine vejer, for Gud, han er Gud, og det er ham, der bestemmer. Og han er ikke sådan, at han vil forhandle det med os. Han har sagt, jeg har vist jer vejen, den skal I følge. Og hvis I ikke går den, så er himlen lukket. Og det er vigtigt, at vi gør os det klart. Vi kan ikke dreje og manipulere med Gud, så vi får ham ind på vores betingelser. Vort kald er at være på hans, og være det fuldt, og være det helt. Et andet forhold også i forhold til det, som mennesker gav udtryk for, det var jo talen om Guds vrede. Den ønsker man ikke at høre. Fordi man sagde, vi er kommet i kirke, vi er kommet i bedehus, og der har vi oplevet, at vi er blevet fordømt. Og det ønsker vi ikke. Her er noget, der er meget afgørende at gøre sig klart. Hvis man retter sig efter verdens ønske der, så er der en ting, der er sikkert, at man får ikke mennesker frelst. Fordi det er ikke de raske, der søger læge. Det er de syge. Og Søren Kierkegaard har ret, når han siger, at det vanskelige er ikke at få mennesker frelst og helbredt ved kristendommen. Det vanskelige er at få dem så syge, så de vil frelses. Og det er forkyndelsens kald at gøre mennesker syg og ulykkelige. En af mine gode venner, Frank Jacobsen, som også har stået og prædiket her, da han som ung præst kom til Lemvig, så var der en ældre mand nede i forsamlingen, der sagde til ham, Pastor Jacobsen, det er tungt for mig at sidde og høre på deres prædiken, for de tager alt fra mig. Og så sagde Frank til ham, hvor det glæder mig, de har forstået, hvad jeg vil. Som vi hørte det her i indledningen, vi skal klædes af, for at klædes på i frelsens klæder i bryllupsdragten. Bliver vi ikke det, så kan vi være med og bruge mange kristelige ord, men vi er ikke født på ny. Genfødslen, den sker, som vi også har hørt det i bibeltimen, gennem anger og bod, den ene side, og tro på Jesus, den anden side. Det sagde de gamle reformatorer, og sådan er det. Hvis vi ser på billedet af Gud, og det er utrolig vigtigt, at man får og har det rette billede af Gud. For det bliver i virkeligheden den store overraskelse på dommens dag. Der vil utallige mennesker møde en Gud, som de, mens de levede her, aldrig troede eksisterede. Og hvorfor er det sådan? Fordi forkyndelsen
fortier noget helt afgørende i det, der står om Gud her i skriften. Og det er, jeg vil tage et eksempel, som netop viser det. Prøv at Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16. Der står der, for så har Gud elsket verden, at han gav sin søn den enbårne, for at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er vidunderligt vers. Og der er nogle, der siger, at alt står i det vers. Og det kan jo være rigtigt, når de tænker på det udtryk, at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes. Men det er værd at lægge mærke til, hvordan dette tredje kapitel slutter. For der er noget, Jesus må have gjort helt klart. Det er, den som tror på sønnen har evigt liv. Men den som ikke tror på sønnen, skal ikke se livet. Men så står der ikke punktum. Så står der, men Guds vrede bliver over ham. Hvis du skal have det hele med, så skal du have det med. For det er virkeligheden for det helt store flertal i menneskeheden. Det er, at Guds vrede bliver over dem. I deres forkastelse af Jesus og i deres evighed. Guds vrede bliver over dem. Willow Creek taler om Guds, taler om fortabelsen, men de forbinder det ikke med Guds vrede, og det er jo virkeligheden. 5. Mosebog kapitel 29 har et klart udtryk netop for dette i vers 19 og 20. 5. Mosebog 29:29, vers 19 og 20. Ingen må, når han hører dette edsforbunds ord, prise sig lykkelig og tænke, det skal gå ham vel, selv om han følger sit eget hårde hjerte. Sådan tænker utallige. Sådan prædikes der for mange prædikestole i den danske kirke, at Gud har givet et edsforbund. Men selv om du ikke følger dette edsforbund, selvom du ikke bøjer dig under pakten, nådepakten, blodet, selvom du ikke gør det, men følger dit eget hårde hjerte, så skal det gå dig vel. For sådan er Gud, siger man. Hvor biskopper, han brugte det udtryk. Hvis du forestiller dig, at du står med et lille menneskebarn oppe på en bro, og du løfter barnet ud over broen, så vil du aldrig slippe dette barn, siger han. Og så overfører han det på Gud. Det kan være, at barnet er en lille skrigehals og et helt umuligt barn. Men du slipper det ikke. Og, siger han, sådan er Gud. Til syvende og sidst, om du tror på ham eller ikke tror på ham. Gud, han holder dig i sin hånd og frelser dig ind i sit rige. Sådan er Gud. Men den Gud, denne biskop peger på, er ikke Bibelens Gud. For den Gud, der er her, han siger det, vers 20, Herren vil ikke tilgive ham. Nej, da skal Herrens vrede og nidkærhed
blusse op mod den manden. Og i kapitel 32, 3-2, vers 22, der står der, for en ild er optændt i min vrede og brænder i det dybeste dødsrige. Hvad er ilden i helvede? Den er Guds vrede. Og her er det afgørende, at det står helt klart for os som Guds folk, at vi ikke skal have Gud imod os. Der er en holdning til Gud, der er farlig. Og det er den, hvor man i virkeligheden har gjort sig til herre over ham og hans reaktioner. Min gamle far, som nu er død, han havde fået noget med, som han gav videre til os børn. Han lærte os som børn, at det er meget vigtigt, at vi ikke fortørner Gud. Og nu ved jeg jo ikke, om ordet fortørne, det er et gammelt dansk ord, om det overhovedet eksisterer på norsk. Men det betyder, at man vækker Guds vrede. Far lærte os som børn, I skal ikke vække Guds vrede. I skal holde Guds bud. Far lærte os at frygte Gud. Vi var fire drenge. Kom sådan en lille efternøler, 16 år efter mig, der er den ældste. Så var vi en gruppe på tre i starten. Og de to brødre, der kom efter mig, de ville på et tidspunkt prøve verden. Det var en sorg for far og mor. Men der kommer en dag, hvor man som forældre ikke bestemmer over sine børn. Det må man erkende. Men man kan sige sandheden til dem. Og der var der en dag hjemme i dagligstuen, hvor vi sad, og far talte med mine brødre. Far elskede sine børn overalt, synes jeg, på jord. Det gjorde han. Det var hans store glæde, det var hans børn. Og han var stolt af sine børn. Men den dag, der sagde han noget, som brugede sig ind. Han sagde, hvis I, mine drenge, vil gå til helvede, så kan jeg ikke hindre det. Men det skal I vide. Jeg går ikke med. Far var en mand af få ord. Og han fulgte os. Men ikke der. Der er en vrede, som vi kan rammes af.
Der er et kald, vi kan sige nej til. Og så har vi gjort Gud tavs. Der er en mulighed for at få Gud imod sig. Det står der jo klokkeklart hos Jesaja i kapitel 63. For der står det i vers 10. Men de var genstridige og gjorde hans hellige ånd sorg. Da skiftede han, det Gud, sind og blev deres fjende. Han selv stred imod dem. Som Gud var i det gamle testamente, sådan er han i det nye. Og som Gud var over for Israel, sådan er han over for dig, over for mig. For Gud er evigt den samme. Og vi kan være genstridige og gøre den hellige ånd sorg. Og der skifter Gud sind. Og der er det alvor. Så bliver han din fjende. Og så strider han imod dig. Er det nu også sådan i det nye testamente, at der er mange, der vil spørge? Prøv at se på Romerbrevet. Første og det andet kapitel, i det 18. vers, står der, at Guds vrede åbenbares fra himlen over al ugudelighed og uretfærdighed hos mennesker. Det er den kærlige Gud, ja. Men hans vrede åbenbares. Læg mærke til nutidsformen. Og så er der måske nogen, der siger, om det er da underligt, for jeg synes, det går udmærket med at synde. Det kan jeg da se omkring mig, der sker jo ingenting. Folk kan leve i hvad som helst, uden at det får følger, uden at Guds vrede åbenbares. Og måske siger du også, at det kan jeg jo egentlig også i mit liv. Min ven, Guds vrede åbenbares. Det skal vi erfare. Gud har et regnskab, men han er langmodig. Det er han. Han holder ud længe, men timen kommer. Jeg vil bede dig tænke på det. Når regnskabets time kommer op ind over vores nordiske folk. For tusinder af børn Gud har skabt, men de fik aldrig lyset at se. Det gør et folk ikke ustraffet. Hvordan Gud vil gøre regnskabet op, det står i hans hånd. Men det sker. For Guds vrede åbenbares fra himlen. Går vi videre til det andet kapitel, vers 5 og 6, står der, men ved din hårdhed og dit ubodfærdige hjerte, håber du dig op vrede til vredens dag. Den dag, da Guds retfærdige dom skal åbenbares. Læg mærke til det ord, for det siger jo, at vreden samler du. Der sker ingenting. Nej, for du lægger vrede på vrede. Hvornår sker der noget? Det sker der på vredens dag.
Vers 8. Men over dem, som er genstridige og ulydige mod sandheden, men lydige mod uretfærdigheden, over dem kommer vrede og harme. Uden nogen form for noget. Og Guds vrede er jo en vrede, som også synden har. Og det møder vi nogle steder. Jeg vil tage noget frem fra Matthæus evangeliet i kapitel 7, vers 23. Der står der, men der skal jeg åbent sige til dem, jeg har aldrig kendt dere. Vi bort fra mig, I som gør uret. Men hvem skal sige det? Det siger Jesus, at han selv skal. Mange skal sige til mig, men der skal jeg sige. Tænk og få det som de sidste ord, Jesus har sagt. Ord, som skal klinge i ens sind i evighed. Jeg har aldrig kendt jer. Vi bort fra mig, I som øver uret. Ser du på Matthæus evangeliet kapitel 22, så ser du i vers 12-14, at Jesus siger, ven, hvordan er du kommet ind her uden bryllupsklæder? Men han tittede, da sagde kongen til tjenerne, bind hænder og fødder på ham, og kast ham ud i mørket udenfor. Der skal der være gråd, og tænder skæren. Der skal de gråde og skære tænder, står der. Det er jo frygteligt. Ganske forfærdeligt. Her møder du et menneske, som vil det rigtige, han vil til himlen. Han følges med de andre ind. Jesus, hvorfor siger du ikke til ham, bliv lidt, vent lidt, så kommer jeg med en klædning til dig? Det gør Jesus ikke. Han kalder ham ven. Det har han gjort mange gange, da han har ville række ham frelsens ord, men det blev ikke modtaget. Og nu skal hænder og fødder bindes, og han skal kastes ud. Og der skal han græde i evighedernes evighed. For der er han under Guds vrede. Kapitel 25, det er mærkeligt her til sidst, hvor Jesus ganske kort inden sin lidelse igen og igen understreger det, vers 10, hvor han siger, mens de var borte for at købe, kom brudgommen, og de, som var rede, gik ind med ham til bryllupssalen, og døren blev stængt. Da de så vender tilbage, vers 12, så svarer Jesus og siger til dem, sandelig siger jeg jer, jeg kender jer ikke. Jesus er ham, som lukker i. Og så er der ingen, der kan lukke op. Der er døren stængt. Og der var en andagt i vort kristelige dagblad over det ord, at Herren er den, der lukker i og lukker op. Og når han er lukket i, er der ingen, der kan lukke op. Og så stod der, meningen med det ord er, at når han har fået alle ind, så lukker han. For så bliver de jo derinde. Men det er ikke meningen. Meningen er,
indenfor eller udenfor? Hvor skal du stå en gang? I vers 30, efter en anden lignelse: kast den unyttige tjener ud i mørket udenfor. Der skal de græde og skære tænder. Og kapitel 25, vers 41-41: så skal han sige til dem på venstre side: gå bort fra mig, I som er forbandet. Et frygteligt ord. Forbandet af hvem? Af Gud, af Jesus og af den hellige ånd. For de er et i velsignelse, men også et i forbandelse. Så er der nogen, der siger: det er ikke sandt. En af vores teologiske professorer, han sagde: det er sådan, at i Bibelen, der er der både et sandt og et falskt evangelium. Og det evangelium, som jeg har forkyndt jer her i aften, det siger han, det er et falskt evangelium. Han er død nu, denne biskop. Nu skal han frem for sin dommer. Der skal han møde det falske evangelium som virkelighed. Min ven, denne bog er sand. I lov, i evangelium, i dom, i nåde, i himmel, men også i helvede. Man kan med andre ord sige: jeg tror ikke på det. Det er den ene mulighed. Der er også en anden mulighed, og det er den, at man siger: hvis Gud er sådan, som du har sagt her, så vil jeg ikke have med Gud at gøre. I begge tilfælde, der bliver Guds vrede over dig. Den er over dig nu, og bliver over dig i evighed. For Gud undgår du ikke. Der står nemlig, at alle skal vi frem for domstolen. Men så er der også en tredje mulighed, og den vil jeg sige lidt om. Det er den, at du sidder her og rystes i dit inderste og siger: Guds vrede kan jeg ikke bære. Og så siger Gud til dig: jeg har mere at sige. Nu skal du følge mig ud på Golgata. Der skal du høre nogle ord. Det er ordene: Eli, Eli, lama sabachthani. Det betyder: min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det er helvede. Det er Guds vrede. Det mærkelige er, at du, der er frelst, du kan svare på Jesus spørgsmål. Du må svare med ordene: for min skyld blev du så forladt. Og er Guds vrede tagen fat,
at aldrig jeg forlade skal i dødens grumme dybe dal. Det er sandt, hvad Isaias siger. Han blev straffet for at du skulle få fred. Den virkelighed, jeg her har talt om, den var uundgåelig for hver eneste af os, hvis ikke der var en, der var gået ind under forbandelsen. Og ikke bare blevet forbandet, men blevet selve forbandelsen. Kristus har løskøbt os fra lovens forbandelse. Og lovens forbandelse, Galaterbrevet 3:13, det er Guds forbandelse. Han har løskøbt dig ved at blive forbandet af Gud. Straffen blev lagt på ham. Og nu der er lægedom for dig ved Jesus sår. Der er helbredelse. Der er frelse for dig ved Jesu Kristi sår. Det er det forunderlige. Du har en stedfortræder. Norvald nævnte det med Wisløf. Der var en ting, der var så levende for ham. Det var ham, der tog vredens plads. Og nu vil jeg spørge dig, må han komme ind i dit liv? Vil du tage imod ham? Vil du sige tak? Vil du sige, jeg bøjer mig for dig, Herre Jesus? Jeg fatter det ikke, men det er sandt. Jeg er frelst. For vreden blev din, og himlen min. Du købt. Og hvilken pris? Nu skal du et frelses. Nu skal det lykkes. For alt, absolut alt er gjort. Lad os bøje os for Gud. Og lad os gå til ham. Lad os bede. Jesus, vi rystes, når vi møder dit ord. Du kommer til os. Du vil frelse. Herre, lad det nu ske ved din ånd. Er der en sjæl her, som lever under vreden? Vi beder om, at du selv vil komme og gribe ind og flytte fra mørkets magt over dit underfulde rige. Sig det ind i sjælen. Jeg har købt dig. Alt er betalt. Jeg har frelst dig. Du er min. O Jesus, lad os kaste os i frelserens arme.